Rubik's Cubes. Lad os komme i gang. Hvad er det her for en tid, mand? Jeg tror altså, det er snart tid, at jeg skal til at have en ny Rubik's Cube. Den skal jeg have. Hvad? $65? Oh my god, det er jo mega dyrt. Altså, så køber jeg den alligevel. Three days later. Oh my god. Oh my god. Oh! No, oh my god, det kører mega godt. Jeg ser, hvor hurtigt jeg kan fikse den nu. Damn. Den her Rubik's Cube her, den er faktisk rigtig god. Den hedder GAN 14 Maglev. Den koster $65, men jeg ved godt, det er lidt dyrt. Men altså, hvis I har nogle forældre, som virkelig giver mange ting, så skal I købe den her. Fordi den er ekstremt god, som I kan se. Ja, men det var alt for den video her. Hvordan jeg fik min nye Rubik's Cube, det var præcis sådan her. Faktisk. Ja, så jeg bare lavet en lille historie ud af det her. Så ja, vi ses i den næste video. Hej hej!